Kom indenfor i Tryllestaven, Kirkegade 3 i Tarm. I Tryllestaven tryller vi med talenter. Ja. I Tryllestaven er der kurser for børn, for voksne og for voksne sammen med børn. Så okay. I det gamle mejeri sker der noget, vi kan lide. Her kan små og store bruge deres rige fantasi. Flotte farver føres på, både gul og rød og blå. Som motiv med harmoni på vores værestå. Er I med? Vi er med. Tryllestaven er det sted, hvor vi kan alle mand bruge kreativ forstand. Blyant, pensel og papir, flotte resultater giver. Tryllestaven tryller med talenterne, vi siger. I Tryllestaven kan voksne gå til akrylmaleri, broderi og til kreative lørdage sammen med børn eller børnebørn. Se meget mere på www.tryllestaven-tarm.dk